Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen spille noget mere Stile Brainrot. I har taget fint nok imod videoen. Fint nok, mener i hvert fald nok til, at jeg laver en mere video om det. Så lad os bare komme ind i det. Så imens vi lige går ind i det her, kan I lige høre et lille fun fact. Den Stile Brainrot video, den skal... der er serverlog og alt muligt på. Fedt mand. I hvert fald, den skulle have været ude fra 2 dage siden. Men jeg har simpelthen glemt at lægge den op. 25.000 nice. Jeg har glemt at lægge den op, så jeg har simpelthen ikke fået lavet noget. Så er det. Men skal jeg sætte lyd til? Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Okay, det er off. Nubini Pizzanini. Lad os prøve at se, om vi kan få noget godt, fordi vi sluttede af med sidste gang at have de her, som der er sådan sindssygt gode, skulle jeg til at sige, fint nok. Den bedste har det den her guld 6-7. Okay, hvad har han med? 7, 5... Den bedste, den der Carlevio, blablabla. Nubini Pizzanini. Så den prøver vi at få. Vi gemmer lige os lige her. Rigtig flot. Og så prøver vi at se, om vi kan få den der, fordi det er 7.500. Og den her, jeg har det så kun 1.000 eller andet. Lad os se, om vi kan få den. Nubini Pizzanini. Nå, han skal bare ikke... Snas, pis! Nej. I kan glemme det. Fuck mig. Tralalelo tralala. Tralaleo. Oh my god. 10 millioner. Fuck den. Det er ingen af os, der kan få. Ej. En mindste prøve. Holy scheisse. Tralaleo tralala. Nubini Pizza Bandaccini Bananini. Oh my. Det er fandme dårligt med trist, det der. Okay, men jeg fik den her Pandaccini Bananini, som der er 1000, så den er rimelig god. Farvel, Tralaleo. Vi har serverlog, så det kan være, vi kan få det lidt. Jeg vil også lige gemme os. Cavallo virtuoso. Så løber vi. Kom nu. Let's go! Kom nu lidt. Vi fik en Cavallo virtuoso. Jeg ved faktisk ikke, om den er bedre end... Jeg kan lige kigge her. Den er bedre, men jeg tror, den giver mindre. Fuck, hvor er det sindssygt. 7.500. Kom nu lidt. Drenge. Hvad? Cacto hippopotam. Det er sindssygt godt det her. Nu ruller vi. Vi ruller virkelig med klatten. Det lyder mærkeligt. Lad os se, så kan det være, at vi måske også lige kan få den der Bombini Gusini. Jeg vil lige gemme os her om bagved, så han ikke ser os. Så må vi også lige se. Okay, lad os prøve. Nej, ikke min Cavallo. Du kan glemme det, mester. Han har den sag lukket sig. Skynder mig det hen. Og han lukker den nu. Det er et problem, det her. Fordi jeg tror, hvis jeg lige skal have sådan en fast en her. Så kan man på equip for evigt. 2.000! Det er fandme, det skal vi have.
Det er fandme noget. Fandme godt nu. Væk med dig. Det er lidt som om, vi skal rebirth, før vi kan få noget fra ham. Det kan være, vi kan prøve at rebirth. Og så fordi så er vores time efter, så kan det være, at vi kan få noget godt fra starten. Spørgsmålet er, om vi kan nå det. Det føler jeg nemlig ikke, vi kan. Men vi skal bare lukke herfor. Og nej, der er lige ved han. Fandens dejl med mand. Nå, sådan det. Berber Patapim. Ej, det er faktisk lidt... Skal skynde os. Kan du gå fast? Okay, så det kan godt være, at vi lige skal i hvert fald slette de her to her. De er under 1000. Vi er seriøst begyndt at komme over 1000. Det er rigtig godt det her. Det tegner godt. Okay, så jeg tror, vi er klar til næste gang, der spawner en Brainrot God. Så er vi klar til at tage imod dem. Simpelthen, nu har vi en hel række fyldt med Brainrot over 1000 simpelthen. Vi kan godt lige tage den her i en Bumbodalo. Det kunne altså være fedt, hvis vi lige kunne få den der Bombini Gosini. Men det kan vi ikke. Flyt dig. Men der er ikke nogen gode. Er der nogen hernede? Nogen eller noget hernede? Jeg har tænkt meget over rebirth. Så det kunne godt være. Fordi det er bare godt fra starten at kunne rebirth. Rebirth. Der er en 2.500. Okay, der kommer to gode efter hinanden. Kom nu lidt. Jeg tænker faktisk, at jeg vil rebirth. Cappuccino assassino. Strawberry flamingo. Bombardiro crocodilo. Ikke prøv på noget. Du skal ikke komme der med dit lort. Du skal bare holde dig væk, kammerat. Bum. Nu er vores... Vi kan lige slette den her. Jeg tror, vi bliver nødt til at skulle rebirth på, i hvert fald på et tidspunkt. Det er en krav. Okay, der kommer sådan en gangster Futera. Gangster Futera. Jeg tænker, vi er nødt til at rebirth, for at komme lidt videre i det her spil. Jeg er nødt til at få den gangster Futera. Det kunne også være fedt lige at få sådan en tralalev tralala. Det kunne det godt nok. Men jeg synes faktisk, vi rebirther. Og man starter ud med 5.000, så jeg kan godt købe sådan en Trippi-Troppi igen. Og jeg kunne have købt sådan en der. Jeg skal bare lige have 2.000 med, så kan jeg købe. Og det næste jeg skal bruge, det er en Purple Butterbeam og en, hvad står der, ambulance. Jeg ved det ikke rigtigt. Lad os lige købe 2 Trippi-Troppis. Så hvad vi lige kunne få en early nej, det kunne vi så ikke. Det må jeg gerne være bestjålet. Berber Patapim. Lad os lige gå hen til vores 2 Trippi-Troppis her. Hold op. Lad ikke gå nok lige der. Er der noget, vi sådan lige... Svinina Bombardino. Du holder væk på min svinede Bombardilo. Boneca Ambalabu. Sådan, så kører vi.
bare mærke, de er lige bag det her. De er ikke engang tæt på mig. Malte Dyrhaven never dies. Ja. Okay, så nu har vi den ene til at rebirth, men vi skal så også have den 500.000. Avocadini antilopini. Liri larila. Det er godt nok peberet. Liri larila. Men lige nu er det her, vi har at arbejde med. Er det noget godt, der er en cappuccino? 30, 100... Berry berry bicus dicus bombicus. 115 er det bedste, vi kan gå med. Så er det bare lige... Shit. Okay, herhen er der åbent, mand. Pis! Scheisse! Scheisse er en luftballon. Nej. Det er ikke tysk. Vi kan lige låse herhen og tage. Claim 3 millioner simpelthen. Huha, stærkostkugler. Avocadini guffo. Den er ready, den der. Det kan være, vi kan få noget lækkert ud af den. Boneca ambalabu. Boneca ambalabu. Så må der også gerne snart komme noget jeg kan købe. Lubini pizzanini. Det koster 3,5 millioner, men... Men det er også bare... der er ingen, der har noget godt hen med mig. Der er en empty base lige over for mig. Det kunne være, at jeg kunne få noget lækkert der, ja. Sådan, så kører vi. Jeg skal lige lade være med at load. Berber padapini. Sådan. Og han er langsom, han er dårlig internet, Kom nu. Pis! Fuck, han var sgu langt væk fra mig, hvordan kunne han ramme mig der? Tag noget for mig, det kan han bare overhovedet ikke. Så han er en taber uden liv. Sådan. Vi har simpelthen fået en 98, som der næsten tjener mig 100 kroner, om jeg har set rundt. Kan jeg få den der? Ej, det er 200. Scheisse! Scheisse er en luftballon. Hvad kigger du på? Tænker nok. Okay, lad os få sat den her herover. Herover. Lad os se, om vi kan lige her. Vi kan i hvert fald få den her. Nej, det kan vi ikke. Nu kan jeg sikkert ikke få den der warm ting der. Så nu må der også gerne komme nogen, der er tæt på mig, hvor de har nogle rigtig gode ting. Den der kunne jeg godt få. 99 luftballon. Den der. Beruchello limoncello. Så sletter vi også lige sådan en her, fordi den her 160 i sekundet. Jeg tror han skal sgu ikke tro, han er bedre end mig. Det kan jeg godt sige dig. Hans base er ved at åbne. Det ved jeg, det kan jeg mærke. Skal jeg skynder mig lige ned og collect my money. Here comes the money. Trullimero trullicina. Una. Borbaloni luliloni. Lad os prøve at se, om vi kan få den. Fuck, hvor sygt. What the fuck? Nej, fuck det svin. Jeg har ikke stop.
skal have det her. Han skal ikke tro, han er noget. Han skal ikke tro, han er noget. Jeg skal have noget fra ham her. Oh my god. Hej med dig. Også det med. Ej, hvor ville jeg ønske, at jeg havde nogle Robux på det her spil. Jeg bliver bare herinde. Jeg er fucking ligeglad. Los tipitacos. Nej! Jeg nåede ikke at få den! Jeg var en 30 mm fra. Jeg kan godt glemme, at om de fister med de steder, eller gå de steder. Hvad fanden? Mit internet, det er Cross Diamond og Rare Pills. Okay, hende hun har en... Trullimero trullicina. Trullicina, det har hun ikke. Men det her, det er håb med noget, der rykker. Det er det bare. Buon borollo. Berry, dicus, bombicus. Du skal ikke... Strawberry flaminges. Strawberry flam. Gorillo watermelon drillo. Jeg har aldrig været. Ved du hvad? Fuck you and your moms. Eller moms. Fuck you and your momse. Okay, lad os se. 12 sekunder. Og så går vi hen og ser den der frø der. Det gør vi så ikke. Okay. Vi er faktisk virkelig langt væk fra. Cappuccino assassino. Alt muligt. Og alt muligt andet. Vi skal lukke vores base. Og så flyver vi herhen. Nej, nu skal... Sådan. Du skal bare holde... Bro. Are you serious right now, bro? Pis! Jeg vil have den her. Bomborollo. Og den her. Salamino Pinguino som en trøstepræmie. Fordi jeg har gjort godt arbejde. Okay, har jeg noget dårligt? Ja, de her to, de er sgu ikke så gode. Dem sletter jeg bare. Sådan. Det begynder at blive godt der, føler jeg. Nu kan jeg også mærke, at der er ved at være åbnet ved. Oh my god. Ja. Sådan cirka 12 sekunder. Her er der 13. Hun er der også derhen. Satans pølse. Nå, der sker godt nok ikke særlig meget. Det er sindssygt, faktisk, synes jeg. Og alle de bare, det hedder Steal a Brain Rot, ikke Guard Your Base Brain Rot. Cappuccino assassino. Hvem sagde det? Nå. Cappuccino assassino. Han siger ikke en skid. Han siger intet. Jeg kan faktisk ikke bruge den, og jeg spilder penge. Sådan det. Lad os lige rykke vores ting her. Den bedste vi har, det må nok være den her. Der er ikke noget, der overgør den. Jeg kan lige så godt også lidt den her. Når den er under 100, så gælder det ikke. Nå, det hele passer sgu. Det er hele tiden. Hele tiden passer det bare. Bum. Og så kan det være, at vi lige kan skynde os over hende her space. Pis. 44 sekunder. Men hvor lang tid er det? Er det 70 sekunder min bag? Kigonga. Nej, nu kan det være der. Nu bliver jeg inde i basen, indtil der er nogen, der kommer, og så stjæler jeg deres ting.
200 IQ. I'm saying right now, I just want this. Very, very bicus, dicus, bombicus. Very bicus, dicus, bombicus. Den vil jeg gerne lige have. Jeg er sindssygt langt væk fra Rebirth. I må også skrive i kommentarfeltet, hvis I synes, jeg skal lave sådan en video, hvor jeg spiller det her sindssygt lang tid. Ligesom jeg gjorde på en af mine, hvad hedder det nu? Er jeg fuldstændig dum nu, eller hvad hedder det nu? Jeg skal lige have 99 pets. Petsmiller 99. Petsmiller 99, det her. Altså, selvfølgelig, jeg har alting under kontrol, tror jeg. Avocadini antilopini. Avocadini antilopini, og den her. Avocadini guffo. Og kunne man lige have en lille dessert og få den her. Lionel cactus. Det tror jeg godt, man kan. Og den her. Trullimero trullicina. Jamen, det flyver bare ind med ting over 100. Floriflora. Pisse af. Lionel Der var ikke lige nogen, der tog min lejr. Nej, det er Steffen. Nubini pizzanini. Steffen for helvede. Liri larila. Så skal jeg i håbende vise, hvem der er mest royalitet i hele verden. Til at få sådan en Lionel Cactus. Gangster futera. Nå, vi kunne også købe noget Iron Slap. Det vil jeg gerne have. Piu! Og så lader du være med at stjæle mine ting. Det her. Gorillo watermelon dritto. Gorillo watermelon. Nej, det vil jeg have. I var sådan nogle pøllehuller, alle sammen. Bombardiro crocodilo. Hvad fanden, mand? Det er sgu da ikke fair. Hvad fanden, mand? Det er sgu da ikke fair. Jeg tænker også, vi skal til at runde af nu. Det er faktisk rimelig solidt. Vi har fået rebirthet en gang, og vi har fået en masse ting over 100. Så sådan cirka minus gange 10. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide, så giv en like. Og hvis I ikke kunne lide, så skriv noget i kommentarfeltet, hvorfor du ikke kunne lide videoen. Og så ses vi bare i næste video. Hej! Promise that you'll catch me.